Okay friends, det her er måske virkelig den vigtigste video, du skal se inden din køreprøve, fordi der vil komme nogle kontrolspørgsmål, som du skal kunne svare på. Det første, vi skal snakke om, det er lyset. Vores lygter, de skal være hele, de skal være rene, og så skal vi kunne svare lidt på de forskellige lygter. Vi har vores nærlys. Nærlyset, det skal lyse hvidt eller gulligt. Det skal lyse asymmetrisk ud mod højre, og så skal det have et fald på 1%, sådan så det ikke blinder de modkørende. Kontrollen er, at man sætter spænding på bilen, at man tænder for tændingen. Det gør jeg nu. Så tænder nærlyset. Og nærlyset, det skal der være 2 af, og de skal lyse lige kraftigt. Og hvis jeg kigger her, nu lyser nærlyset. Nu vil jeg lave en kontrol af det. Det vil sige, at jeg går op til lyskejlen her, finder overkanten her, og så går jeg 1 meter tilbage, og så skal lyskejlen være faldet 1 cm, så ved jeg, at det er korrekt. Okay, så har vi vores fjernlys. Fjernlyset her, det skal lyse hvidt eller gulligt. Og det sidste vi har, det er vores positionslys. Det er den, der lygte, der er udenpå her. Den skal lyse hvidt, kan være gul. Her bagpå, der skal vi have 2 røde baglygter. De må ikke blende de bagfra kommende, og de skal kunne ses på 300 meter. Derudover så har vi 3 stoplygter. Vi har 2 her og 1 heroppe. Og de skal lyse væsentligt kraftigere end baglyset. Kontrollen til køreprøven, det er, at man går ind og starter motoren, og så beder man den sagkyndige om at træde på bremsen. Nu går jeg ind og tænder, og så filmer mig samtidig. Jeg starter motoren, og nu træder jeg på bremsen, og så kontrollerer man, at det virker, og siger til den sagkyndige, den er god. Her bagpå, der har vi også 2 røde reflekser. Og de må have alle mulige udformninger på nær trekanter. Sidst men ikke mindst her bagpå, så har vi vores udstødning. Udstødningen den skal sidde fast hele vejen op fra motoren bagud, og den må ikke udlede unødig røg eller støj. Så kan vi tage kontrol af støddæmper. Vi har 4 støddæmper på bilen, og vi kontrollerer det. Vi kan kontrollere det op foran, vi kontrollerer det her bagpå. Det er nemmest at kontrollere det her bagpå. Så vi lukker bagklappen op. Og så går jeg herover til venstre, starter her til venstre, passer på mit hoved, så jeg ikke knatter den ind i hathylden. Og så trykker jeg sammen her, og så skal bilen gå i hold med det samme. Jeg trykker lige støddæmperen sammen, og så slipper jeg. Prøv lige en gang til, så meget skal filme det. Jeg trykker sammen, og så går den i hold med det samme. Okay? Og det kontrollerer vi i venstre side, og vi kontrollerer også herovre i højre side. Og den går i hold med det samme. Det er super fint. Vi kan konstatere over for den sagkyndige, at det virker. Så lukker vi bagklappen igen. Så går vi over til vores dæk og fælge. Dæk og fælge, de skal være hele ubeskadet. Det skal være samme type hele vejen rundt om bilen. Det skal være sommerdæk, det skal være eller pigdæk, eller vinterdæk, eller helårsdæk. Der skal være minimum 1,6 mm dækmønster på dækkene. Kontrollen af det er jo selvfølgelig at vise den sagkyndige, at man kan finde ud af at gøre det. Vi kan gå op her foran, så på den her bil her, der finder man en lille pil. Der sidder en lille pil her på siden af dækket. Jeg finder altså pilen her på siden, hvor der både kan stå TWI, eller til en lille pil, eller der gør en lille Michelin-mand. Og så kører man ind her, så har vi vores slidindikator, den sidder hernede i bunden. Så når dækmønstret her er nede ved slidindikatoren, så er der 1,6 mm. Det er det, du skulle kontrollere med dækkene til køreprøven. Til køreprøven skal du også kontrollere, at styretøjet virker let, sikkert og hurtigt. Og der må ikke være væsentlig slør i styretøjet. Kontrollen af det, det er, at man sætter sig ind og starter motoren, sådan at vi har servostyring på bilen. Det gør jeg nu. Godt. Nu virker styretøjet let, sikkert og hurtigt. Jeg åbner vinduet op her på venstre side, lukker døren og sørger for, at mit forhjul er i live. Så tager jeg fat op her kl. 12 på rattet, altså op midt på her, med bitte små bevægelser fra højre mod venstre. Så kontrollerer jeg, at dæk og rat, de følger hinanden. Hvis den sagkyndige så siger til dig, hvad så over på den anden side, så beder du den sagkyndige om at tage fat på rattet kl. 12, og så går du over på den modsatte side her, og så kontrollerer man ved at kigge på dæk og rat, at de følger hinanden. Og det er ret vigtigt, at man kigger både på dæk og rat, når man kontrollerer det. Det er kontrol af styretøj. En anden ting, du kan blive spurgt om, det er hornet
Hornet skal have en klar og konstant tone, og kontrollen af det til køreprøven, det er at trykke på hornet, og det virker. Det næste, det er, at vi skal kontrollere væskerne i vores motorrum. For at lukke motorrummet op, så sidder der en lille håndtag hernede. Det sidder det på de fleste biler, enten her på dørstolpen eller op under. I den her sidder det her, der trækker man i den, og hører, at den siger klik derude. Nu er den åben. Så går jeg ud her og stikker hånden ind cirka ud fra midten af køleren her, trykker sammen, og så lukker jeg klappen op. Motorrummet, det skal være helt rent, og der må ikke være nogen brandbare ting herude. Og det kan jeg konstatere, at det er fint. Herover til min venstre, der har vi vores kølervæske, og man kan se heroppe på ikonet, at det har noget med temperatur at gøre. Det jeg kontrollerer, det er, at der er kølervæske med minimum og maksimum, og det kan man kontrollere hernede på siden. Det kan jeg se her, det er med minimum og maksimum. Og så det næste, jeg kan kontrollere, det er oliestanden. Det vil sige, er der nok olie på bilen. På nogle biler, der er der ikke oliepind, men på min bil er der oliepind. På biler uden oliepind, der siger man til den sagkyndige, jamen hvis der mangler olie, så vil det komme ind i bilens display, at der mangler olie. Så når jeg drejer på nøglen ind i displayet, så vil der komme en information om, at der mangler olie. På min bil, der vil der både komme en information inde i displayet, men samtidig kan jeg også kontrollere, er der tilstrækkeligt på. Det man forklarer, og det man gør, det er, at man trækker oliepinden op, så tørrer man den af, stikker den ned i bunden af karret igen, trykker godt ned, lad den sidde i 2 sekunder, og så trækker man den op igen, og så skal der være olie med minimum og maksimum her på pinden. Hvis der mangler olie på bilen, så kan det fyldes på heroppe. Sørg for at lægge mærke til, hvad det er, og sørg for at kigge i bilens instruktionsbog, hvad det er for noget olie, der skal på. Til køreprøven, så forklarer du det her. Jeg tager den op, tørrer den af, stikker den ned, tager den op, og så skal det være med minimum og maksimum. Det næste væske, der skal være med minimum og maksimum, det er vores bremsevæske. Den sidder her på den her bil, heroppe. Og I kan se, der sidder sådan en gul ikon med nogle skiver udenom. Og det jeg kontrollerer her, det er, at det er med minimum og maksimum. Det kigger man hernede på siden, der kan man se minimum og maksimum. Den sidste væske, vi skal kontrollere herude, det er vores sprinklervæske. Og sprinklervæsken, der skal bare være nok til vores tur. Når vi er færdige med at kontrollere, så sørg for at lukke fronthjelmen ordentligt. Det vil være lige sådan 10-15 cm over. Sørg for at følge din kørelærers instruktioner omkring det. Slipper den, sørg for at den er lukket ordentligt. Pedalerne hernede, der skal være et skridsikkert materiale. Det kunne være, som det her tilfælde, være gummi, der sidder på. Bremsen, den skal ved et konstant tryk på bremsen blive hård og fast, og den må ikke kunne trædes i bund. Så har vi vores vakuumforstærker. Vakuumforstærkeren virker første øjeblik, hvor vi får startet motoren, fordi det virker ved et undertryk. Og kontrollen af det, det er, at jeg pumper bremsepedalen, til den bliver hård og fast. Det jeg gør, det er, at jeg pumper bremsepedalen, til den bliver hård og fast, trykker koblingen ned, starter motoren, og læg nu mærke til min bremsepedal. Den synker en lille smule i forbindelse med, at jeg starter motoren, men den må ikke synke mere end halvvejs ned. Så kan jeg konstatere over for den sagkyndige, at min vakuumforstærker virker. En af de andre ting, vi skal kontrollere, det er vores blinklys. Der skal være 6 blinklys på bilen. Der skal være 2 foran, der skal være 2 på siden, der skal 2 bagved. Den skal være gul, og den skal kunne ses i skarp sollys. Kontrollen til køreprøven, det er, at vi tænder vores havariblink, og så går vi en tur rundt om bilen og kontrollerer, at alle 6 blinklys virker. Der er altså 2 foran, der er 2 på siden, og der er 2 bagved. Og når vi har kontrolleret det, så går vi tilbage og slukker for vores havariblink igen og konstaterer over for den sagkyndige, at det virker. Den sidste ting, vi skal kontrollere eller kan kontrollere, det er jo at sprinklervæsken virker og vinduesviskerne virker. Der skal være tænding på bilen, og din sprinklervæske sidder på den her bil her på højre side. Det vil sige, at når jeg trækker i den op mod rette, så kommer der sprinklervæske på forruden. Og nu kan jeg konstatere over for den sagkyndige, at det virker. Jeg kan også have sprinklervæske bag til, så trykker jeg fremad. Og skal jeg bruge vinduesviskeren konstant og vise det over for den sagkyndige, så trykker jeg kontakten opad for at bruge den foran, og den kan køre hurtigere. Og ellers så sætter jeg den tilbage på den her bil automatik.
Det var faktisk det, du skulle kunne til køreprøven. Husk at like og følg Davids Køreskole, eller stil spørgsmål i kommentarfeltet. Håber vi ses.